Hej, jeg er meget begejstret for, hvad jeg vil vise jer her i dag. For omkring halvanden år siden, der konverterede jeg IKEA's styrbare fjernbetjening om til et Lars Knusens svagstrømstryk. Det gjorde jeg ved, at knapperne, de her to knapper til siderne er der og der, og skru op og skru ned, skru op, den er kommet derhen, og skrue ned og kommet derhen. Det gjorde jeg med den tanke, at hvis nu jeg tog de øh, to knapper her, som vi har brugt til at skrue op og skrue ned, eller tænde og sluk, dem kunne jeg mappe direkte til en pære, mens de to andre kunne bruges til en anden pære. Og efter øh, eftersom Ikeas nye gateway ikke længere benytter direkte parring, som er en rigtig god ting, fordi det betyder, at gatewayen kan slukke, den, og så virker tingene stadigvæk. Men eftersom de ikke gør det længere, at de går væk fra det, så synes jeg, det er ved at være på tide at se, hvad man kan i open source verden. Fordi at, ja, jeg synes, det er rigtig godt, at ens belysning kan tænde og slukkes, selvom øh, ens gateway er i stykker. Men det er altså ikke det, I vil på deres nye. Så her har vi, eller skal vi lige se, her er delkomponenterne. Så her er en Raspberry Pi Zero 2, en Raspberry 2 og en USB stem hedder den vist. Skal vi lige få noget fokus her på og så vente den rigtig. Yes. Zero stem, Pi Zero stem. De er sat på den her, og det er jo så meningen at man kan nøjes med at give den strøm den her vej igennem. Og det er min gateway, min postkon eller foscon, er vist den rigtige udtalelse. Øh, som kører på den. Og den styrer de to pærer der er herhen. Skal vi lige zoome den lidt ud. Sådan der. Så har vi to pærer her, og det jeg nu har gjort, det er, at med direkte parring, så er den på den ene af de to lamper her. Og med indirekte fortolkning, så er den anden pære på den her. Og jeg kan så altså nu styre to pærer fra en kontakt. Så det er altså som at have den øverste bælge til at tænde sluk. den ene, den primære belysning, som skal virke, selvom en gateway er i stykker på den ene eller den anden måde. Og til sekundær belysning her, som hvor det ikke er så vigtigt. Og det er så altså sjov grund til, at det virker, øh, fordi at hele kontakten er altså direkte parret med den her pære, som er en hvidstruktur spektrum pære. Men når jeg trykker her, så skifter den ikke farverne, og det burde den jo. Men det er en fejl. Der er simpelthen en fejl, at når du direkte parer den via noget andet end Ikeas gamle gateway, så virker farveskift ikke på deres hvide spektrumspære, men det virker på deres farvepære. Så jeg kan ikke gøre den omvendte vej. Havde jeg parret den her direkte med farvepæren, og så kunne jeg have trykket her for at tænde og slukke den, men i det, jeg ville have skiftet her, så havde den skiftet farve samtidig med, at den havde tændt og slukket den her. Men her udnytter jeg så altså en fejl, at øh, farveskiftet ikke virker på den der. Den skifter ikke farverne. Den slukker for den der, fordi den her er imellem og fortolker signalet. For husk, den her, den sender bare ud på Zigbee-netværket. Jeg trykkede på den her knap, og den betyder det og det. Og øh, den her, den lytter så med, og den ved, okay, det betyder tænd. Så gør jeg det. Og det er også, det er også holdt nede for at skrue op, og holde nede for at skrue ned. Og, øh, og det kan, samme feature har øh, postkåren også, jeg synes bare den er lidt sløv i det, men den har det, så hvis nu jeg holder den nede her, så kommer den lige så langsomt, ikke om, øh, eller kan jeg vide, hvis jeg slukker den og så holder den nede, nej det kan den ikke finde ud af, så jeg skal trykke for at tænde her, og så bliver jeg blændet, og så skal vi lige vente lidt imens vi skruer ned igen, bum bum bum. Det synes jeg egentlig er en fed feature, som Ikea har. Fordi den her, den er jo parret direkte med Ikea'en. Øh, Ikea-pæren, det er begge to ikea pærer øh, Så når jeg trykker her, og så holder ned, så tænder den på laveste belysning. Nu var den allerede på laveste belysning, som desværre for Ikea ikke er særlig lav. Det er så mit andet kritikpunkt med Ikea, det er, at deres lamper ikke kan skrue særlig langt ned. Men hvis nu vi skruer den helt op, eller i hvert fald godt deroppe af, sådan der, kan jeg knap nok se noget her i. Og slukker. Og så holder jeg nede for at tænde så tænder den på den laveste belysning. Øh, så den, den feature kommer ikke med. Det, er jo næsten, det var ikke helt den laveste, jeg kunne faktisk skrue lidt ned. Men skal vi ikke også demonstrere det lidt, så det ikke er bare bullshit, det jeg står og siger her. Så læg mærke til, at jeg kan jo tænde og slukke begge to. Og øh, lad os så se, når jeg tager strømmen af den her. Ja, var det ikke lidt sjovt, jeg har låst den på på bagsiden. Det synes jeg var sjovt, så bliver den sådan ekstra flad. Ja. men hvis nu vi tager strømmen af den her, sådan der. Så skal vi også vente den rigtigt, sådan der. Så kan jeg stadigvæk øh, tænde og slukke den her, fordi den er direkte parret. Men den der kan jeg altså ikke tænde og slukke for. Nu putter vi lige strøm på igen. Så den kan jeg ikke. Men godt den her skal stadigvæk ikke skifte farve på den. Men det er fint nok. Det er fint nok, at farveskiftet er gået i stykker, fordi jeg har altså lang tid haft den tanke, at jeg gerne vil have, at farvetemperaturen på pæren er ikke noget, man skal kunne indstille på fjernbetjeningen. Det skal være lavet ud fra hvad tid på døgnet det er, ud fra en ens position, så det var lang tid, der er gået efter solopgang og så videre. Sådan, så når solen er gået ned, så er den gulig, og når det er midt på dagen, så er den blålig, og et sted derimellem, så er den også et sted derimellem. Øhm. Det er godt. Og se, så hurtigt var den om at starte op igen. Nu kan den igen. Øh, og vi kan faktisk se, den. jeg har forberedt den herovre på den anden. Øh, her har vi øh, påskøn. Og vi, så kan vi skrue helt op. Det her har så lavet en gruppe med, med begge pærer i. Så nu har jeg skruet dem helt op på fuld hammer, og så kan vi skrue dem helt ned. Og faktisk, fordi at den ene er en farvepære, så kan vi jo mores lidt med det. Sådan. Så er der diskotek her, og skal vi have noget magenta eller rød? Det er altid lidt svært at se farverne på ordentligt på kamera, men øh, sådan der, det kan den godt. Og så kan jeg stadigvæk tænde og slukke for den her, så det synes jeg, det er ret godt. Og øh, jamen altså, det er jo halvanden år siden jeg lavede den, så der er et link heroppe, til, hvor du kan se videoen om om det, hvordan det er. Og faktisk så kvejede jeg mig og troede, at jeg var løbet tør for PCB, og så købte jeg lige 30 gange 4 mere. Men jeg havde lige bestilt 30 gange 4 har glemt det. Så, så, jeg har altså 120 af de her PCB'er liggende, som jeg ikke skal bruge. Der er så altså bare lige det. Eller jeg kommer nok til at bruge dem på lang, lang sigt. Men øh, chipene, dem skal man så selv løbe på. Og det er jo kæmpe, kæmpe arbejde. Det er godt. 嗨嗨。はいはい